Søren stiller hen. Okay, så kører vi! Nu skal det brænde! Tag snoren. Skal jeg bare hive hårdt? Nej. Okay. Træk det stille og Jeg skal roligt bare ned. vælge. Okay. Nu vil vi gerne forsøge, hvor den skal brænde totalt. Træk. Det der var sygt! Skal jeg gøre det igen? Det er virkelig sygt! Prøv at komme her og filme, Jacob. Pusten. Det er ulækkert. Det var en ordentlig stikflamme, ikke? Jo. Stop. Stop.